Så er vi tilbage med Lick of the Week fra Main House Music. Som vi så i introduktionen til videoen, så er det den uge et lille blues lick. Meget kort, men meget effektivt, og du kan bruge det i mange sammenhæng. Jeg bruger double stops, som det hedder, når man tager to toner på samme tid. Jeg bruger på G og B-strengen, bruger jeg i 7., 9. og 10. bånd, lige efter hinanden, tonerne samtidig, vride lidt og sådan lidt. Jeg forklarer det nærmere, når jeg viser licket her lidt bagefter. Det lyder næsten altid godt med double stops. Det lyder meget fyldigt ind i en solo, man lige bruger sådan en lille mini-akkord på en eller anden mærkelig måde derinde i. Jeg bruger en kombination af blues og dorisk i B, her fra, med udgangspunkt fra 7. bånd. Der er ikke så meget mere at sige. Det er et fedt lick. Det kan bruges, som sagt, i mange sammenhæng. Der er tabs i slutningen af videoen. God fornøjelse. God weekend. Ses. Så går vi i gang. Som sagt, så arbejder vi ud fra en B blues-dorisk. Det vil sige, udgangspunktet er sådan set her, det er grundpositionen af en helt almindelig dorisk skala. Og blues-skala, ja. B er her. Så vi starter på fjerde trin, det vil sige tonen E, vandrer op over F til fis. Og i skalaen her, 7. bånd, 9. bånd. 7. bånd nedover igen. Frem og tilbage. Og så kommer det her dobbeltstop, som vi snakkede om. Hvor jeg sætter ringefinger og lillefinger på 9. bånd på G og B-streng henholdsvis. Og så laver jeg et halvt vrid, som det hedder. Og det er sikkert pegefingeren hen over de samme to strenge bare i 7. bånd. Og igen herop til 9. bånd. Så laver jeg faktisk på en måde et dobbeltstop igen, men det er egentlig et vrid, hvor jeg vrider G-strengen med ringefingeren, og lillefingeren sidder på 10. bånd på B-strengen. Jeg laver en pull-off på ringefingeren på G-streng. Og dobbeltstops igen her 9. til 7. bånd. Kommer du ned i skalaen her 9. til 7. bånd. Så laver den blues-skalaen her fra 8. til 9. Op til 7. bånd på G-streng. Og så 10. bånd til grundtonen på E-streng.